lige har siddet og køkken hver, ikke? Tror du ikke? Det er sådan et lille auditorium. Lige nu er gymnastik selv. Hvor er en gang skrive en fin her? Ja, jeg kigger lige. Man kan ikke se, hvor han Værsgo, Mars. Bare gå ind. Der tager jeg noget, hvis du skal holde på. Jeg går lige op. Der er lige større på os. Ja, det er jo. Kan vi komme over? Det er deres gamle borde og stole. Nej, det ved jeg mig også. Der var for meget skærm, men jeg kigger lige, der er lyst hernede. Nej.
Ja, nu så jeg lige her. Det er bare god. Det er jo til her, hvor vi bor. Det er ligesom de andre, vi går ind i. Nå, det var her, vi var før. Eller hvad? Nej. Og det hele var smadret af udvendigt. Jeg så stod her nu. Hold da kæft, man. Hvorfor er det sådan en lille smule? Det der er bogen her. Du var herinde og spise selv. Ja, ikke? Men det var da ikke det køkken, vi gik ind i. Var det det? Og vi ud derinde, var det? Nå ja. Der er bare lyst på en fag. Jeg tror, du er nødt til at komme stik sjælen inde. Åh, det er det, hvor vi var før. Om køleren. Ja.